Guds fred og godmorgen, kan vi nu sige. Jeg kan ikke mere. Behøves jeg heller. Nu er vi, hvor vi skal være. Hvor? Ja, netop. Hvert busk, hvert blad kan bud imod os med velkomstbær. Jeg hilser jer skove. Jeg hilser dig fjord. Jeg hilser dig, gamle fædrene jord. Før mig dog bort, hvor solen kan skinne, hvor mennesker bygger og livet har hjem. Mennesker? Liv? Vi selv har jo liv. Kigger først sol over træets top, så lyser den vel i vort bosted op. Jeg er så træt. Jeg smægter og tør. Vi finder vel nok en drik vand, når først vi kommer i hus. Og nu til værket. Plads nok til to. Kom, skal du se, hvor kønt vi skal bo. Kom dog. Tag brudehuset i øje. Her knæler jeg for dig. Jeg ved, du er god. Du har skærmet og vogtet mig hele vejen. Den vandring var på min dårskab, bod, ikke sandt? Min far har givet dig ordre. Så snart du så mig, så brudt og svag, så opbrændt prøvelsens sidste dag. Se, er der i så? Hvor har du det indfald med ordre fra? God, er jeg, siger du. Godt, min kære. God skal jeg søge bestandig at være. Jeg forstår, du frygter med magt. Med vold, jeg skulle din vilje tvinge. Nej, Katrine. Vi byttede ejringe. Drak ikke jeg ord af gylden pokal til festlig salut i en silkehængt sal. Men vi blev givet på kongeord sammen. Som to, der skal livet prøve. Ikke jeg tvinger dig. Ej, vil jeg røve din frihed. Nej. Vi skal vokse os sammen. Byggende her, bag den sprukne rode. På kærlighedsgrund. Så er håbet ude. Ej, hvilken snak. Det kommer en gang. Og kommer det ikke kun værst for dig. Mens jeg nu er borte, som ordentlig kvinde, du gør vel i stand i stuen derinde. Stødder prins, taber dreng, sorte gespænd. Så slæbte den stakke prinsesse med dig. Hvad er det? Jægerne kommer. Hvor skal jeg være skjule? Blive herude. Jeg er jo så fanget. Nej, heller i en mands vold end i manges. Nej, det havde jeg ellers forsvoret. Så snart i færd med huset. Halløj, Katrine. Jeg blev urolig. Urolig? For mig? Jægerne kom. Og så skjulte du dig. Kom så, tag ved, så bærer vi af. På knæ, på min fod. Husk, hvem jeg er. En selvherskers datter. Du, hvem er du? En usselig træl. Vids, der er grænser. Husk, der er skæld. Kryb i dit hul, hvem hun man tåler. Glæd dig ved solen, og mener at den stråler falder i nåde til skyggen hos dig. Barn som du er, uartig, forkælet. Godt at jeg blev pur på formalet. Godt at jeg ikke var prins, men en træl som æster til ceremonier i gæld. Nu skal trælet tage bladet fra munden. Skøn er du, kvinde. Din ranke gestalt fryder det blik, som kun få har behaget. Men hvis du tror, du kan byde mig alt, du skal kende, hvor fejl du har taget. Tag dig, jeg er. Jeg er selvhersker, du. Pladsen, jeg åbner dig her i mit rige. Vel skal jeg vogte dig. Men lad dig sige, prøv ej at sætte dig op mod min magt. Og så til din gerning. Tag dig i jagt.